Når vi arbejder i workshops, eller vi holder møder, så kommer vi rigtig tit til at mudre en diskussion, fordi der er nogen, der taler om fortid, og hvad skete der engang, og deres erfaringer med et givet emne. Der er nogen, der taler om nutid. Hvordan ser det ud lige nu? Hvordan viser det her emne, eller den her problemstilling sig lige nu? Og der er nogen, der taler om fremtid, fordi de taler om idéer, og hvad kunne man gøre, og hvad vil løse det, osv. osv. Alt det mudrer ind imellem hinanden, fordi vi taler på alle tre forskellige niveauer på samme tid. Så det her, det er et værktøj, som sådan er mere forebyggende i virkeligheden. Og det betyder, at når jeg laver workshops, så tegner jeg den her op fra starten. Og så sammen med deltagerne bruger jeg noget tid på lige i starten at sige, hvad er det her, de tre forskellige perspektiver, de indeholder. Der er for eksempel noget omkring fortid, som rummer erfaringer. Det her, det beder jeg deltagerne om at fylde ud. Erindringer, noget gamle data, gamle analyser, tidligere oplevelser osv. osv. Så er der nutidsting, som er sådan mere aktuelle tegn og beviser for noget. Aktuelle oplevelser, nutidsundersøgelser af forskellige ting. Og så er der fremtidsperspektiv, som handler om løsninger, som handler om idéer, som handler om strategier, som handler om noget, der peger fremad. Hvad kan vi gøre? Når deltagerne har været med til at pege på de her tre forskellige niveauer, så lader jeg den her poster hænge, og den her illustration hænge, fordi så fungerer den som sådan en rettesnor i forhold til, at vi sammen kan pege på, hvad er det for et niveau, vi skal tale om nu? Hvornår skal vi tale om erfaringer? Hvornår skal vi tale om nutidstegn? Hvornår skal vi tale om løsninger? Det hjælper simpelthen til at strukturere eller til at klargøre diskussionen, så den bliver knap så mudret, og man ender med at spare tid i den sidste ende.